Cuvette, culotte, entrecôte, chateaubriand, tournedos, carpaccio. I dag skal vi skære det ud i kød. Ikke pap. Der er faktisk mange flere, end man skulle tro. Ja, hold da op, hvor var der mange. Så er det bare om at komme ned i supermarkedet og finde et spændende stykke kød til aftensmad. Goddag, jeg vil gerne se på en lårtunge. Skal du være fræk? Ved du hvad? Du kan få en minutsteak. Sådan en har jeg jo fået mange gange før. Det er jo bare en minutsteak. Sådan. Den skal have et minut på den ene, eller så skal jeg også vende den. Men så er det jo en 2-minut steak.